Action. God dag igen og velkommen til Morgen TV. Jeg er John Olsen. Jeg er dansk YouTuber. Jeg laver danske vlog videoer på dansk. Det har jeg gjort i over 4 år, men jeg laver også alt muligt andet. Jeg laver gaming videoer. Gaming, altså computer gaming. Jeg har kørt Euro Truck Simulator, jeg har lige lavet en masse, men jeg har aldrig lavet de her slots spillemaskine videoer. Med slots, men det har jeg så nu. Jeg synes stadig, de der slots, de er lidt sjove. Det er altså ikke de der spillemaskiner, det er altså ikke det samme dag, som man kender fra værtshusene. Det er altså nogle helt andre typer spillemaskiner, så... Det er ikke de der klassiske versus spilmaskiner, det er jo ikke det. Der er en masse ting. Men ja, jeg har ikke råd til at spille nu. Det har jeg ikke, fordi jeg har en masse online lån. Og jeg går afdrag på det, jeg har gjort 2-3 år snart. Og derfor må jeg også tage lidt ansvar for mit spilleri af spilmaskiner. Det gør, at jeg ikke putter flere penge ind her i november. Jeg har penge, det har jeg. Jeg har penge til skat gemt af min YouTube-penge, det står kontant på min opsparing, og jeg har også 1100 på min kassekredit, som jeg ikke vil bruge af. Det har jeg. Jeg har bare besluttet mig for, at yes. Ja, men ved du hvad, vi har det her ikke en dansk vlog-video. Jeg har lige lavet danske vlog, så... Ja, men jeg anbefaler ikke nogen som helst at spille om penge online, ligesom jeg heller ikke vil anbefale nogen at spille på fodbold og tips og oddset og danske spil. Jeg vil heller ikke anbefale nogen at spille deres penge op på danske spil. Men det kan man godt, hvis man synes det er sjovt eller har råd til det. Yes, men det her er jo simpelthen, når man godt kan lide spilmaskiner. Ja, jeg har jo spillet mange år på den gratis app, der hedder Huge Casino. Der har jeg har mega højt level. Jeg er super høj. 700 eller andet. Jeg har 8 millioner spins, men det kører sådan mest på auto. Og det her Leo Vegas, det er altså et spillemaskine Eldorado. Der er jo simpelthen 500. Ja, der er, prøv lige at gøre den vandret først, kameraet. Ja, der er simpelthen 513 spilmaskiner. Jeg har faktisk overvejet, og måske jeg skulle lave en videoserie, hvor jeg tager en spilmaskine efter en. Så kunne jeg simpelthen lave 513 videoer. Det vil jeg lige overveje. Det kunne jeg godt finde på også at tage 100 spins på hver. Men det har jeg så ikke... Det har jeg ikke råd til nu, men jeg kunne lave en videoserie, der hedder Alle spillemaskiner på Leo Vegas. Eller Alle slots på Leo Vegas, og så simpelthen del 1 til del 500. Ja, de kalder dem spilleautomater. Alle spilleautomater på Leo Vegas. Eller Leo Vegas spilautomater, og så et bindestreg, så hedder den Royal Family. Og så laver jeg mindst 100 autospil på hver, det er bare blive sådan lidt dyrt, måske. Så det gør jeg ikke nu. Nej, jeg kunne ikke lave, fordi mange af de spil, så kunne jeg lave en mini video her, når jeg optager sådan her. Det her optager 24 minutter. Så i princippet kunne jeg jo lave en video på 24 minutter på hver slot. Det gør jeg bare ikke lige i dag, har jeg ikke penge til. Yes, men det har... Ja, så jeg vil ikke tale dårligt om Leo V. Jeg synes, jeg er rigtig imponeret. Det er 514 spilautomater eller slots. Det er sygt mange, og det er virkelig imponerende.
Og jeg vil ikke begynde at tale dårligt om Leo Vegas eller Danske Spil eller andre, men som sagt, jeg siger jo igen, jeg anbefaler ikke nogen at sætte en masse penge ind online nogen som helst steder og spille deres penge op. Det er klart, man kan ikke sidde og spille 20 timer på spilautomater eller slots online og så regne med, at man ikke taber noget, så er man altså meget optimistisk. Det kan man nok ikke. Ja, men jeg vil simpelthen tænke på, altså min skal jo have et eller andet titel. Men jeg tænker på simpelthen den der, bare for at komme i gang. Jeg har altså som sagt ikke nogen kontanter på min, jeg har 226 på min casino bonuspenge. Det har jeg, og jeg sætter ikke flere penge ind, så det er ikke. Men jeg tænker på, mine videoer skal jo have et eller andet, jeg kan godt kigge på nogen. Den hedder så Golden Fish Tank. Og det er simpelthen kommet i gang, så simpelthen kalder, men jeg har set nogle andre, de har ikke. Ja, jeg skal ikke være nogen kæmpe. De har ikke den her på, når de spiller. Og vi tager simpelthen en krone, vi lægger bare så stille og roligt, fordi klokken er altså kun... jeg ved ikke, om man kan se det her, men klokken er altså kun 20:09 i morgen her. Og jeg har ikke sovet særlig godt i nat, og jeg har selvfølgelig bare smør for køl. Så hvis vi først starter, prøver at sætte kameraet bare sådan lidt normalt. Selvfølgelig kun skal så måske en lille smule ned i kameraet, men den står faktisk sådan okay. Altså det gule heroppe, det er menulinjer og sådan nogle ting, det behøves vi altså ikke have med. Og ja, der kan ikke stå meget bedre, end som gør nu, og ved du, vi ligger bare ud og stille og roligt, som sagt, jeg ikke noget, klokken er kun lidt 9 i morgen her. Og ja, men vi skal lige, have et stykke pus næsepapir under den ene bordben, fordi det rykker lidt, hver gang jeg klikker musen. Sådan der. Men den hedder Golden Fish Tank, og Wild symboler udskifter alle symboler, undtagen free spin symbolet, som er det her. Wild udskifter den højeste vinderkombination fra venstre til højre. Ja, det er free spins, og der er 6, 8, 12, og det er altså det, der er ikke sådan lige så nemt at få, med 3 funktionsvalg. Og det er det ekstra spil, man kan få. Og så er der spil gylden indsats og få en ekstra funktion, hvis du aktiverer free spins. Prisen for en gylden indsats, ja, det er det, der til 25% ekstra. Det har jeg så ikke på. Og det er de her funktionsvalg, det er inde i ekstra spillet, det kan gange multiplikator, det kan gange op, og man kan få wild. Og 1-2 tilfældige wilds. Store stakke med fix på hjulene. Ekstra free spins. Yes, det er det, når man vælger det der ekstra spil. Så er der selve hovedspillet, hvor der er fiskene. Det er 3 linjer. 25. Det er møntværdier, så... Ja, det er noget med 4-5 øre, det kan jeg ikke huske. Det er om der er 20 linjer, eller de 4 eller 5 øre. Og der har vi fyldene. Og der er 20 linjer, så det er 1 krone. Det må være 5 øre per linje. Det vil sige 100, det er 5 kroner. Og 200, det er 10 kroner. Det er 12,5. 5 af dem. Og 10 kroner for det her. 5 af dem. Yes. Og det er linjen, det er vandret og V'et og omvendt V og båden, omvendt båd op der.
20 og heroppe. Det kan godt være sådan lige svært at huske de her. Yes, lad os komme i gang her. Men jeg tror faktisk, jeg bare lige kører på auto. Vi har 200. Ja, jeg vil skrive ned, hvad den hedder. Golden Fish Tank. Den Golden Fish Tank, 0,05 linje. Det siger sådan lidt om niveauet, jeg spiller på. Så. Men folk, der følger min YouTube-kanal, de ved godt, at jeg ikke sidder og spiller om 50 kroner per spil eller sådan noget helt vildt. Og jeg bare sidder og hyggespiller. Men der er ikke så mange penge tilbage. Der er jo de der 200 og 26, tror jeg, der var, da jeg startede. Så hvis det ikke går så godt lige i starten, så, jamen, så mister jeg så hurtigt det der. Så. Yes, lukker vi lige ned, og så den her Golden Fish Tank. Golden Fish Tank, det har jeg skrevet ned. Bare igen her. Og sætter møntværdien ned til 5 og auto på. Det er ikke så lige sikkert, at man rammer de der free spins ekstra spil. Så det er jo det, man ikke ved. Der kan komme 2-3 sådan rimelig tæt på hinanden til free spins. Og så kan der også lige pludselig, så kan der gå flere tusind spins, man ikke får dem. Så det er jo det, der... Ja, det er jo det, der med gamble. Så man skulle også kunne overleve lidt i hovedspillet, uden at få free spins, men det kan altså være svært. Men nu kalder jeg den her video. Så går en hel linje. Gav 250. Det gjorde den så ikke. 10,25 kr. Det er så også 10 spins. Men jeg kan også klikke selv. Fordi det kan godt lige det kan gå for hurtigt også, men lad os bare tage 100 på auto selv, så kan jeg selv klikke. Der var free spins. Yes, det er det her. Jeg fik 3 free spins, 3 med free spins, det giver 3 funktionsvalg. Og nu vælger 3. Det var det, jeg tror, vi har taget den der ekstra på. Til
25% ekstra, så har vi fået den her ekstra. Men jeg så nogle andre spillede online. Jeg tror, den hedder Casino Daddy eller andet der. Så 2 free spins. Og en wild. Og en tilfældig wild. Det var jeg vundet. Vandboble her, det er den, der giver forfældig. Ja, det kan vi lige se. Det er 38 kroner. Det er ikke det helt vilde, men det hjælper dig. Ja, ved du hvad? Jeg tror simpelthen, jeg klikker selv. Det går simpelthen for hurtigt. Ja, vi kan også tage 100 auto. Simpelthen. Jeg har spillet 9 timer i går, så jeg er altså sådan lidt træt. Så der er jo meget, jeg skal klikke flere tusind gange. Jeg ved ikke, om man kan på den her. Okay, det er mine gevinster. Ja, du kan se her. Man kan jo simpelthen sætte farten ned også. Det kan man også på auto. Man kan prøve at sætte den i midten her. Okay, det kan man så godt på den her. Det vil jeg ikke. Det var der, man kunne putte lidt ambient lyd, sætte lidt ned. Ja, prøv at sætte den her. Sådan, men det er ikke sådan. Den skal bare på normal hastighed. Så
Sådan spiller man ikke slot, slow motion slot. Det skal gå hurtigt. Men når man vinder noget, så pauser man jo selv. Så når man ikke vinder noget, så kører den jo bare videre. Så der kommer jo en lille pause, når der er en gevinst. Ja, så nu. Men det er jo fordi, der kan være 3 timers video på mit hukommelseskort. Og, og video bliver splittet efter 24 minutter. Det gør den faktisk om 2 minutter. Så jeg må kalde, når jeg nu optager, hvis jeg nu sidder og spiller alle 3 timer her, så bliver jeg nødt til at gerne give min video en titel, og den bliver så Golden Fist Tanks. Men det betyder så ikke, at alle 3 timer, jeg sidder og spiller på den her, så også prøve nogen, jeg ikke har prøvet før. Men nu tager vi da lige 200 spins på den her. Jeg har spillet på den her før, så har jeg. Så skal vi have den igen.